Den 22. til den 24. oktober 2012 besøgte 3.X med den bioteknologiske studieretning Foulum ved Viborg i Jylland. De skulle lære lidt om forplantningsteknikker den ene dag og om vomgasser fra koen den anden. 25 elever og 2 lærere tog med regionaltoget fra Høje Taastrup station mod det farlige udkantsdanmark. Den første dag stod på forplantningsteknikker, og her ses fosterhinderne fra en ko blive klippet op. Ud kommer et lille, cirka 5 måneder gammelt dødt kalvefoster uden pels, men med blandt andet tænder, kloge, ører og hale. De chokerede miner vil ingen indtage, men alt for videnskaben, eller hvad? Så skal der udtages ubefrugtede æg fra æggestokkene fra både køer og svin, som bagefter undersøges i mikroskopet. Spændende, hva' Karlak? Nu skal vi overvære en vaskeægte reagensglasbefrugtning, som udføres i samarbejde med den yndige assistent Sana. Det gule rør indeholder sæd fra tyren birk, og sæden blev tappet i 1984. Den har altså været frosset ned indtil nu, og i den sidste dråbe var der nok 1 million sædceller i. Sædceller og æg mødes, og der sker en befrugtning. Den anden dag var de først i stalden for at stikke armen i en fistuleret forsøgsko, altså en ko med en prop i siden. Det var desværre ikke tilladt at filme i stalden, så I må nøjes med billeder. Via proppen kan man udtage let fordøjet foder og bruge dette til at undersøge koens indvirkning på udledning af drivhusgasser. Torben, du havde da problemer med den handske, hva'? Hos tyske Monika analyserede de foder taget fra koens vom. Nej, hvor spændende, hva' Torben? Der blev der også lige tid til at klappe nogle forsøgsdyr, og her er det svinene, der får en tur. Hej Bacon! I øvrigt besøgte de også minkstallen, hvor stædigheden og kampånden hos de små kræ virkelig kom til udtryk. Mens der blev ventet på bussen, har Korsbæk en lumsk plan i tankerne. Læg nu mærke til, hvordan han langsomt sniger sig frem bag ved rækken af ekser med en skjult saks. Med en hurtig bevægelse er missionen fuldført, og han kan bevæge sig væk fra gerningsstedet. Den uskyldige lyserøde ballon flyver væk, og de så den aldrig igen. Nu går turen hjemad mod Djævleøen. Efter en lærerig tur var eleverne blevet trætte, men der blev der tid til at studere kvindens fysik. En tur med 3.X er altid en fest. Tur til Jylland, det var rigtig sjovt. Hej.